Anders Antonsen, du er videre til semifinalen her ved DM. Der er Kim Bruun, I følges tæt hele vejen. Hvordan har du det med en modstander som Kim Bruun? Jamen mig og Kim, vi træner meget sammen over i Brøndby, så vi kender hinanden utrolig godt. Derfor bliver duellerne også rimelig tætte, og vi holder hinanden i skak i lang tid, inden der kommer en åbning. Så jeg synes, han er en tricky modstander, har en masse fede slag, god teknik, så man skal være helt parat hele tiden. Og du er som sagt to gange forsvarende mester her ved DM. Er det hjemmebanefordelen at gøre det? Det kan godt være. Det kan godt være. Det er i hvert fald dejligt at spille i Aarhus. Sove hjemme ved forældrene, der bor lige her tæt på og sådan noget, så det er dejligt nemt. Og det er trygge rammer for mig, så jeg tror hjemmebane gør noget. Og regner du med at tage en hattrick? Ja, det gør jeg bestemt.